Vi er tilbage i fodboldkanalen, og hvorfor er vi det? Fordi at jeg har godt nok lige lavet en lille video med fodbold, bla bla bla, ja, nu er der pause. Men fodboldkanalen er jo stadig mulighed for, at vi kan lave nogle videoer derpå. Jeg har ikke nogen til at lave formlen, fordi Scram han er smuttet. Scram han har skrevet, hey. Jeg søger faktisk ind til at lave formlen, hvis du er derude, du gerne vil lave formlen, så skriv lige, ikke? Hey, yes, hvis du gerne vil lave formlen, så det er meget vildt, det skal være super, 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 super vildt, fordi vi har ikke nogen penge. Nå. Vi, jamen altså, den største skandale i dansk fodbold måske nogensinde. Altså, nu kan det godt være, at det er en første divisionsklub, Esbjerg og så videre. Men hold nu kæft, hvad fanden er det her, vi ser på? Hvor er det pinligt? Hvilken klub er det, du hører mest om lige nu? Er det FC Midtjylland, som slog Celtic ud i går på vej i Champions League? Okay, skal man lige vinde over PSV først og så videre. Men altså, hører vi meget med Midtjylland? Næh, det gør vi ikke. Hører meget om Brøndby, danske mestre? Næh, det gør vi ikke. Hører meget om FCK, Danmarks største klub i princippet, ikke? Næh. Hvilken klub er det, vi hører? Vi hører om S fucking Bjerg, mand. Hvad er det for noget, mand? Hvem er det, de har ansat? Hvad sker der i den klub? Jeg har snart tænkt tit over, at jeg vil have lavet en video om det, men efter i dag, nu har jeg set, at spillertruppen, samme spillertruppen står frem, og ejeren har været ude at sige, det er noget pis, vi bestemmer. Det er den største skandale, jeg har nu set i dansk fodbold. Det er så fucking dumt. Og det her, man kan godt drage paralleller til, ikke på samme måde selvfølgelig. Det er det meget værd. Simpelthen United med Glæsefamilien, du har nogle ejere, som du ikke kan få ud af klubben. Klubberne skal tilbage til fansene. Altså det med udlandske ejerkøbsen, klubberne skal være ejet af fansene, du ved, så er der. Så lad os sige, jeg er fan af, United, eller lad os sige, Trump er fan i Esbjerg, så kan Trump have nogle aktier i Esbjerg, så han er ligesom med i ejerkredsen. Så det foregår ligesom, det gør andre steder. Jamen altså, du er i ejerkredsen, og så vælger de medlemmer, dem der fucking har aktier og så videre, de vælger en fucking bestyrelse, og så kan bestyrelsen blive skiftet ud, hvis de ikke leverer bare ansat rigtig træner og så videre. Så det nytter ikke, når der bare står nogle suveræne ejere og bare kører diktatorstilen. Hjemme det hele. Jeg brækker mig af at se det Esbjerg. Jeg går fuldstændig amok, når jeg ser på det her Esbjerg. For king lort. Hold kæft, hvor er det dog, mand. Det er så sindssygt at se på. Hvad er det, der sker herovre? Lad os kigge på det. Ham her, Peter Hyballa. Lad os lige se, hvem han er først. Peter Hyballa. Han ligner en psykopat. Det er han også. Så det er, hvad det er. Han træner noget, jeg ikke lige ved, hvad det er. Alemannia Aachen, det ved jeg godt, hvad er. Salzburg, anden hold, Stuttgart har jeg også hørt om. Og det her, det er hollandsk, er det ikke det? Jo, Dutch, jo. Og så et eller andet her, når man nærmer. Og så nogle korte ophold her. Og han er jo... han er jo benegal, jo. Han er jo sjernsjupan, jo. Lad os lige se her. Samme spilletur står frem. Bekræfter alle Hyballa-anklager. Man må sige, at... En ting, at det største problem her er ikke træneren. Det største problem, det er ejerne. At ejerne ikke har fyret manden. Altså, hvis du taber omklædningsrummet, fordi du er psykopat, så skal du jo fyres jo. Det nytter jo ikke noget, at ejerne fortsætter. Lad os lige se herinde, ikke? Trusler om fyringer, hånende, sexistisk ydmyge kommentarer, for eksempel, der var nogen, de snakkede om, at han har sagt, at det er til nogle spillerne, at de har større patter end din kone, så siger man jo ikke til spillerne jo. Altså, en ting er, at du træner, og han kan sige, hvad han vil. Han skal forstå, at spillerne, de arbejder for, at hans arbejde afhænger jo også af, ligesom, hvordan spillerne præsterer. Det er jo, han har ingen mandskabsbehandling jo. Han er jo helt vanvittig jo. Prøv lige at læse det her. Spillertrum har brugt over forholdene under deres nye træner, men uden held, da Esbjergs ledelse bare Peter Hyballa op. Jamen altså, ledelsen bestemmer jo. Men Esbjerg har fundet nye ejere, er helt vanvittig. Ikke? Åben brev til ledelsen på IFB. Okay, lad os lige se her. Okay. Åben brev. Og det er meget langt, men lad os lige se her. Okay. Lad os lige læse noget af det. Undertegnet... Medarbejder IFB udtrykker med deres brev stærke mistillid til Hyballa og denne stat. Hyballa har efter vores klare opfattelse værket de fornødende faglige og menneskelige egenskaber til ledespillertruppen. Dette har blandt andet manifesteret sig ved, at store antal spillere har været skadet fysisk, som direkte af en hårdhændet træning, uden hensyn til individuelle træning, hvor de også kommer ind på, at nogle af fysioterapeuterne er enige i, at han fatter ikke, at spillerne bliver trænet, eller bliver skadet, de spiller videre. Der er læger, der har sagt op på grund af, at han er helt vanvittig. Mange af de spillere, helt unge spillere, de ankommer til FB. Derfor er Peter Ballas side en fundamental og manglende forståelse for skadernes omfang, hvilket efter vores, det kommer her, fysioterapeutens opfattelse, blot ved forlænge skadesperioden for enkelte spillere.
Klubbetid læge kommer her. Kasper Hermansen har udtrykt, at det er bekymrende, at Peter Waller tilsidesætter den lægelige vurdering og faglighed på trods af et velinformeret grundlag. Ligesom at det for os spillere med det udsagn for klubbens ledelse kan være vågne tegn på dårlig og manglende daglig ledelse, der i værste fald kan få ud med helbred med kun finde spillerne. Han tilsidesætter og modarbejder en videre åbenlyst klubbens nyansatte fysioterapeut, hvis et fodlæs træner gentagende nedende opførelse og prøver grædende sammen. Vi har oplevet daglige trusler om fyringer, hunde, sexistiske ydmyge bemærker, opførende skal tøj som regulær mobning. Jamen altså, vi gider ikke læse det hele, men at hvis du mister omklædningsrummet, hvis spillerne ikke spiller, altså det spillerne skal gøre nu, det er, at spillerne skal nægte at spille. Hele truppen skal gå sammen, hvor mange mennesker det er, 21 spillere, alt dem, jeg siger, der er 21 spillere lige nu i Esbjerg, der er også nogle fjerde nede på nogle andre hold, men alle de 21 spillere, de skal også få nogle underspillere med, skal gå op og sige til ledelsen, vi spiller ikke en eneste kamp, før manden er fyret. Vi deltager ikke i en eneste træning, før manden er fyret. Det er det eneste, de kan gøre. Og så kan man sige, jamen, så kommer der retlige efterspil. Spillerforeningen vil selvfølgelig gå ind og bakke spillerne 100% op. Så vil det gå kæmpe meget i retten. Og det her, de er gang i nu, det er så dårlig PR for Esbjerg, at du ikke fatter det. Det er dårlig PR for Esbjerg, dansk fodbold og første division, og så også på sigt Superliga. Det hele er blandet sammen i en stor pærevælling. Det her, det er det dummeste, jeg nogensinde har set. Hvis man ikke, altså træneren, han er jo som han er. Han er stjernesykopat, han er idiot, han skal bare ikke være fodboldtræner, i hvert fald ikke i Esbjerg, så må han tilbage til Tyskland, eller hvor vandet kommer fra, hvem giver en fuck for det menneske. Altså, det går jo ikke. Og så kommer det her, der hvor bæret flyver over, det er, at den her. De holder fast tyskerne som træner, og spillere har problemer med det, kan de få ophævet kontrakten, hvis det er det, de ønsker. Det fortæller ejerens talsmand Peter Conway, der også er med i bestyrelsen. Så må det komme til mig, snakker vi om det. Hvis de ønsker at afbryde samarbejde, så gør vi det, hvis vi altså kan blive enige om, at det skal ske uden økonomisk kompensation. Conway er kold over for kritikken. Iskoldt. Ja, det er så ufældt, så jeg aldrig oplevet noget lignende. Det kan aldrig blive spilleren, der kommer til at afgøre, hvem der skal spille, og hvem der skal være træner. Vores træner hedder Peter Hyballa. Vi har fuld tillid til ham, og det ændrer intet ved det, siger han og peger på, at min og spilleren bruger en aftale. For at følge Conway og pege i dialog med manden, der aftalte, at de skulle snakke ved fredag, men torsdag siden er det præcis forladt, da han kalder forladt. I brevet fortæller spillere om tyskernes ledelse, blablabla, er eneste at spille om en anden, som er jo eskalerer, er. Conway fortæller, at han ikke er bekymret for, om Esbjerg kan stille hold, og i stedet op, og det er ikke spørgsmålet om, hvis man må nå, hvor det var træner, er. Der må simpelthen komme en demonstration i Esbjerg fra fanklubben, må ud og sige, at de kræver trænerens og ejernes afgang. Jeg vil sige, jeg vil opfordre alle Esbjerg fans til ikke at møde, ikke at købe nogle billetter. Altså, der må fanklubben stå sammen og sige, nok er nok. Ligesom de United gik fuldstændig amok over spillerne, ligesom da de blev i Chelsea og de andre klubber gik amok over, at fodbold med Superliga osv. Der må Esbjerg, altså, hvis Esbjerg spiller en hjemmebanekamp, og der er så meget som én tilskuer, så har tilskueren tabt sulten. Der skal afbrydes, der skal stoppes alt køb af merchandise, der skal stoppes alt støtten op omkring Esbjerg, alle fanarrangementer og så videre. Esbjerg skal stoppe alt samarbejde med den her træner og ledelsen. Fordi hvad handler fodbold om? Fodbold, det handler om kærlighed til en klub, det er. Det handler om passion, hygge, god stilling. Der er nogen, der har fodbold som det eneste omdrejningspunkt i livet. Hvis der er det her. En ting er, at ejerne er idioter, men hvis ejerne, det vigtigste i fodboldklubben er selvfølgelig, at resultaterne er der, og man har en god harmoni osv. Det kan ikke være rigtigt, at ejerne er så stedige her. Ejerne bestemmer selvfølgelig, de styrer klubben fuldstændig, de kan skide på fansene, men ejerne, de leger med ilden her. Det er meget farligt, det de er gang i. Så ja, Esbjerg fans, drop og kom på stadion, boykot lortet, træner skal selvfølgelig fyres, men det ser ud som om, de ikke vil fyre ham, og ja. Der må ikke være nogen spillere, som har lyst til at spille i Esbjerg. Esbjerg rykker ikke op med det her. Det er ikke nægter at tro på. Jeg håber virkelig, at spillerne går ud og siger, vi spiller ikke. Og så ved du hvad? Hvis jeg Esbjerg spiller lige nu, så vil jeg sige, ved du hvad? Ophæve kontrakten. Der var en spiller, der var ude og sige, at en Kasper den har ophævet kontrakten. Der må være nogle flere spillere, som siger, ved du hvad?
vi er oppe i kontrakten, Peter Ankersen må jeg måde sige, jeg tror det er Peter, jeg bygger lidt om på dem, ikke? Men jeg tror, Peter og Jakob, jeg kan ikke huske, hvordan det er, men en anden bror må sige, ved du hvad, vi kan ikke spille i Esbjerg, fordi det er fuldstændig vanvittigt. Jeg håber, spillerne vil ophæve kontrakten, og fans stopper med at supporte det her, fordi det er det dummeste, jeg har set i mit liv. Hold kæft, hvor er det pinligt. Og en ting, jeg vil sige, at jeg vil ikke sige, at træner han er undskyld, men træner han er psykopat, han forstår det ikke. Træner er psykopat og benegal, han forstår det ikke. Men ejerne virker til at være normale mennesker, men de er så stædige i deres beslutning om at frede træneren, at de har tabt sutten ud over det sædvanlige. Vi siger tak til Peter Hyballa, vi siger tak til Esbjerg, Danmarks værste klub i øjeblikket, Danmarks mest skandaløse lorteklub lige nu. Fordi hvem er der styrer den klub? Den her styrer den klub, det er en flok taber. Jeg håber, hvis man er Esbjerg-fan, at man boykotter hele lortet. Man ikke ser dem i TV, man opsiger sin Viaplay, hvis det er det, hvor man ser det. Eller man opsiger sin TV-pakke, man stopper med at købe merchandise. Man sviner dem til online, non-stop, og man ikke kommer til kampe osv. osv. At man bare ikke støtter den lorteklub, før at både ejeren og træneren er fortid i denne forfærdelige møgklub. Hvad synes du om situationen i Esbjerg? Skriv det gerne, bror mand. Jeg synes, det er det sygeste nogensinde. Det mener jeg.